Jeg hedder Simon Klitberg. Jeg er co-founder af 3D-printhuset Cobod, hvor vi arbejder bredt med 3D-print, men især med fokus på 3D-print af huse, så store konstruktioner i beton. Jeg har læst produktion og konstruktion på DTU, hvor jeg i mit første semester skabte bekendtskab med 3D-print. Det var en enormt spændende teknologi. På det tidspunkt var der ikke særlig mange, der arbejdede med den, og derfor så vi muligheden for at skabe noget disruptivt inden for den branche. Siden vi startede virksomheden i 2014, 3D-printhuset, hvor vi solgte almindelige 3D-printer til danske virksomheder, vidste vi hele tiden, at vi gerne ville lave en disruptiv ny forretningsmodel baseret på 3D-printteknologi. Så vi ledte i de forskellige hjørner af branchen for at finde noget interessant og snublede over byggeriet som en branche, der kunne blive disrupted af 3D-print. Så vi udforskede, hvad der var blevet lavet inden for den branche og fandt ud af, at der ikke var blevet printet noget hus i Europa med 3D-print. Så vi satte os for at printe Europas første hus. Det gjorde vi så i 2017, og siden den dag har det gået rygende stærkt med henvendelser, som gerne vil købe vores 3D-printere til husbyggeri. 3D-print er en enormt spændende teknologi, fordi den skaber nogle nye muligheder for at tænke helt anderledes. Man skal ikke spørge, hvordan man kan lave det, man allerede kender med 3D-print. Man skal spørge, hvordan kan man lave nyere, smartere løsning med de muligheder, 3D-print giver. 3D-print er iværksætterens bedste værktøj, fordi at det ikke kun giver mulighed for at lave prototyper i tidlig stadie af ens produktudvikling, men også fordi at det giver muligheder for at tænke helt ud af boksen, lave nye forretningsmetoder baseret på de muligheder, den her teknologi for at lave produkter på en helt anden måde, end vi gør i dag. Jeg synes, alle iværksættere, tekniske eller ej, burde overveje at integrere 3D-print som en del af deres tankesæt, for det giver så mange unikke muligheder for at tænke ud af boksen.